kære Jesus. Tak, her, fordi at intet kan sammenlignes med det løfte her, som vi har i dig her. Tak, her, at vi den her formiddag også her må komme i forventning til her, at du vil møde os her. Også selvom det kan virke lidt uformelt her, at vi ikke måske er så mange her. Men her, vi bare priser dig her, vi må få lov til at være samlet her. Og at, ja, vi ved her, at du rækker ud til enhver her, som ønsker dig her i Jesu navn her. Og her vil du velsigne ordet her, som jeg skal dele i dag her. Lad det her være for dig her i Jesu navn her. Amen. Jeg vil gerne starte med at bekende mine synder, og det er, at jeg er kommet til at rode ved den her. Er det okay? Det er i orden. Nu skal være gode venner med lydbordet dernede. Ellers så kan man godt få problemer. Bagefter. Er det ikke rigtigt? Nej. Ja, okay. Så, og Christian, han har jo spurgt ad, om alle har haft en god jul, og folk har haft gode julegaver og sådan noget. Så der røg halvdelen af min prædiken der. Ej, det passer ikke. Vi har hørt juleevangeliet. Vi har... Jeg er så nødt til lige ret på den originale lidt. Er det stadigvæk okay? Okay, fint. Det har været en fornøjelse at komme her i menigheden og dele Guds ord med jer og høre, hvad Gud han gør i jeres liv osv. Og noget, man sådan har oplevet, der har fyldt lidt også, det er de her julekalendere. Jeg tænker ikke på den derhjemme med chokoladen og sådan noget, den er de fleste jo glade for, i hvert fald børnene. Men jeg tænker på dem her i fjernsynet. Jeg ved ikke, hvor mange af jer, der har fulgt med i den her tidsrejsen. Der er i hvert fald en. Der var flere der. Det er ikke, fordi jeg kommer efter nogen eller noget som helst. Altså, alle børnene, de er helt ærlige. Der er ikke noget pjat der. Og Rasmus... Hvad? Jeg så kun sådan en episode. Ja, det er bare i orden. Okay, den julekalender, som jeg refererer til, jeg har også set den anden en, det er en med Pyrus. Det er så en genudsendelse, det kan være, I andre har set den. Det er ikke så... Er den 17 år gammel? Hold da op, mand. Nå, det skal vi ikke tænke videre over. Men jeg så den her tidsrejsen, og det handler i sin enkelhed om en pige, som har nogle forældre, som er gået fra hinanden, og hun ønsker at fikse det her forhold, så de kommer sammen. Og hun finder så ud af, fordi der kommer en rejsende for fremtiden, at man kan rejse i tiden med en maskine, hun faktisk selv har opfundet. Se, så bliver det lidt tricky. Og de rejser lidt frem og tilbage i tiden, og de får lavet lidt rod i den, og får repareret lidt på det igen, og sådan noget, det er rent kaos. Men det, som er faldet nogen for brystet, det er det her med, at der er en her, der hedder Ravner, en karakter, som også er Sofies lærer, som lige pludselig kommer og siger til hende, du skulle tage og komme ned i frikirken, det vil nok være godt for dig. Noget i den stil. Og det er sådan noget, man kan blive sådan lidt, hvorfor skal vi kristne blandes ind i det? Samtidig med, så synes vi også, det er for dårligt, at julen handler for meget om nisser og for lidt om Jesus. Men at vi kristne bliver udstillet på den måde, det kan være lidt træls, men jeg tænker en gang imellem, kan det være lidt om snakken, når nu at det bliver sådan lidt småtræls. Og det er i hvert fald, for nogens vedkommende, har det blevet lidt røre i andedammen, i de kristnes kredse, i deres andedam, ikke så meget i andres andedam. Er det ikke rigtigt? Og... måske er vi sådan en gang imellem lidt, at vi synes, at vi skal arbejde være imod det hele. Ham på en af tidsrejserne, der ser man Sofie og ham her Dixie, som de bliver kærester til sidst. undskyld, pige. Jeg røber ikke mere. Vi ser på et tidspunkt, at de rejser tilbage i tiden, og den her lærer, før jeg omtalte Ravn og hans forældre, var starter af den her... Jeg tror faktisk, de kaldte det en sekt. Det er sådan et lokalhistorisk bog, som fortæller om det her. Og de møder så de her forældre, der står med de her flyers, og man ser dem stå med sådan en fæsen guldig seddel, og man ser, der står, vi er imod nisser, rockmusik og dans. Ka-ching, man! Og så kunne man jo godt synes, det er vi også imod. Det er helt sikkert, ikke også? Og man tænker, hvilken mission...
Og I kan måske gætte, hvor jeg skal henad, men det røber jeg lidt senere. Jeg synes, jeg selv har været der, hvor man kan tænke, at mit budskab har været mere, hvad jeg har været imod, end hvad jeg er for. Og jeg kan huske, da jeg var dreng, jeg kan ikke lige huske, hvor gammel jeg har været, men det er i hvert fald før, jeg har fået, hvad i nærheden jeg skulle have knallert, tror jeg nok. Det kan være, der nogen andre, der kan huske, hvornår det her årstal er. Men på et tidspunkt, så kommer der noget i nyheden, og jeg så altså ikke nyheden, det gør jeg ikke helt vildt med det stadigvæk. Men så melder de, at der er kommet en ny lov, at man skal tænde sine lygter på bilen hele tiden, når man kører, og ikke kun i lygtetændingstiden. Ja, hvad? Det er mandårsiden. Ja. Og jeg ved ikke, hvorfor jeg har fanget det der. Men af en eller anden årsag, så tænder jeg over det her. Det er også for dårligt. De skal komme og bestemme, når vi skal tænde lygter på bilen. Det er jo næsten lige før, det er blevet en hel sag for mig. Og sådan jeg tænker tilbage på det, så tænker jeg, hvad i verden skete der lige der? Og jeg kan se, det går lidt igen. Vi sad og snakkede med Emanuel i bilen, og vi kom ind på noget med arv. Og så kom vi ind på, at man kan ikke bare, det er smart ikke altid at få alting på én gang, fordi så skal man betale 50% i skat. 50% i skat? Og han holdt jo en hel tale der bag i bilen. Det var jo helt forkasteligt. Og jeg kunne lige genkende mig selv der. Og man tænker, at der er alt for ofte, der er mere, vi er imod, end vi er for. Og helt ironisk nok, så jeg havde taget noget nyt tøj på, som jeg havde fået i julegave. Og Lisbeth, hun kommer til at se, at på min t-shirt, har jeg ikke selv set, der står Death to fake burgers. Død over falske burger. Så jeg er stadigvæk imod et eller andet. Hvad så? Det er noget af et budskab at gå på. Og jeg forstår godt, hvis mennesker, der ikke har oplevet Jesus i deres liv, måske tænker næste gang, og også faktisk vil grine lidt af os som kristne. Fordi at, hvad er det vores budskab, det er? Og jeg tænker, hvis vi kun præsenterer det, som vi er imod, så peger vi altid på det, som er mørkt. Det, som er skidt, og det, som er træls. Se hen på det der. Det er noget skidt. Hvorimod vi måske skulle pege hen på Jesus og sige, hey, jeg er for Jesus. Ja, det her, det er for. Jeg peger på lyset, i stedet for at lade folk se hen på mørket. Og helt ærligt, der er ingen, der har lyst til at gå den dårlige vej. Og jeg tænker også sådan lidt, hvis vi skal have lidt det billede ind, som Jesus han bruger med, at mange er på den brede vej, og ikke så mange er på den smalle sti. Men hvad viser vi dem? Er det vejen, vi viser dem? Fordi det er der ingen, der gider at gå ind af. Vi går på en lige ud asfaltvej, det hele det kører bare derudad. Det der offroad noget der, det er kun sjov en gang imellem, hvis man skal have et eventyr og sådan noget. Sådan et dagligt liv, så er det altså rart nok ting, at de bare kører på skinner. Det synes jeg. Men hvis man ved, at vejen fører til Jesus, så kan vi jo se, hvorhen det skal føre hen. Så er vejen lige pludselig meget mere interessant at gå. Så hvad er vores budskab? Og det er det, som jeg kunne tænke mig at dele lidt om i dag. Og jeg siger jo ikke, at vi ikke må være imod for eksempel abort, eller imod homoseksuelle vielser og den slags ting. Der er nogle ting, som Guds ord taler om, og det har ikke noget at gøre med, at vi holder fast i noget, som er 2.000 år gammelt. Gud han tænker stadigvæk sådan om tingene, at der er nogle ting her, som det her, det er ikke i orden, det er ikke godt for vores, hvad kan man sige, vores samfund osv. Jeg skal ikke forsøge at gå en masse ind i det, fordi så kan man risikere at få nogle grimme mails eller noget andet noget. Men det, som vi peger på, det, som er vores budskab, det må være at pege hen på Jesus. Der er det her, jeg har en bror, som så ynder lidt det her med, når han skal lave lidt sjov med frikængerne, og det er en slags selvironi. Så er der meget den her turn og burn ting, omvendt eller brænder op i helvede. Det er jo rigtigt nok. Altså, det kan vi jo ikke benægte. Altså, vi tror alle sammen på, at enten så tror du på Jesus, og hvis ikke du gør dem, så går du fortabt. Der er ikke så meget rafle om. Altså, Guds ord siger dig sådan. Er det det, vi kommer med, eller er det, at Jesus elsker dig? Helt totalt ubetinget. Og han ønsker at være sammen med dig. Og det er uanset, hvad du har gjort. Uanset, hvem du er. Hvad du kommer til at gøre. Hvad du har rodet dig ud i nu. Om du har
lige i lasten eller noget andet noget. Vi ved alle sammen, hvad jeg sagde, hvor vi eventuelt har været. Og vi ved alle sammen, at Satan han skal nok forsøge at pege på de der ting og få os til at, og hvad kan man sige, tænke, jamen vi er ikke rigtig værdige til noget som helst. Men vores budskab er bare noget helt andet, at Jesus han elsker dig, uanset hvad. Skal vi så ikke fortælle om synd? Selvfølgelig skal vi det. Men hvad er det så lige synd, det er? Det jeg kan læse mig frem til, det er, at synd er adskillelse fra Gud. Og den eneste, der kan fikse det, det er Jesus. I Apostlenes Gerninger 2:38, og jeg så taget det fra The Amplified Bible, der står sådan her efter Peters pinseprædiken, så spørger forsamlingen ham så, at dem så, jamen hvad skal vi så gøre? For eventuelt, eller ikke for eventuelt, men for at lære Jesus at kende, for at blive frelst. Så siger Peter sådan her, han svarede dem, omvend jer. Ændre jeres synspunkt og formål til at acceptere Guds vilje i jeres indre, i stedet for at afvise det. Ændre jeres synspunkt og formål til at acceptere Guds vilje i jeres indre, i stedet for at afvise det. Altså, det kan godt være, at du har haft et andet formål indtil nu. Du har gået en anden retning lige nu. Men det at omvende sig fra synd, det er at vende om fra en vej, som ikke fører dig mod Gud. Og Jesus, eller tit og ofte, så holder vi fast i der, hvor der kun bliver sagt, omvend dig. Men der bliver altid sagt efterfølgende, omvend dig og vend dig til Gud. Se hen på ham. Og det er det, som vi skal vise mennesker. Jeg har ikke stået her, hvis ikke det var for Jesus. Og der var flere af jer, der ikke har siddet her. Og man kan sige, at det er forfærdeligt åbenlyst, når vi nu er i en kirke, og vi snakker om Jesus. Altså, der skal ikke så mange julegaver til ligesom at regne den der ud. Men faktum er bare, jeg har gjort rigelige ting i mit liv, som skulle være årsag nok til, at man kunne synes, det kan man ikke være værdig til. Men Jesus han er bare kommet igen og igen og igen og har talt til mig om hans kærlighed og om hans nåde. Og at det han siger, det er, at jeg elsker dig, og jeg vil bruge dig. Og med det udgangspunkt, så altså det virker langt bedre på mig, end det er at blive troet på livet med død og ødelæggelse. Altså at se hen på Jesus og vide, at der er en, der elsker mig, frem for at hvis ikke du omvender dig, så kommer du til at brænde i helvede. Jeg ved, at der er mennesker, der er visse, nogle menneskers vidnesbyrd er på den her måde, at det er, hvad kan man sige, det har været deres vej til Kristus. Jeg skal ikke kunne sige, at det aldrig nogensinde kan virke. Men jeg tror på, at kærlighedsbudskabet når længere end budskabet om frygt. Med Guds nåde, som er ny hver morgen, så oplever jeg, at jeg kan starte på en frisk, som om jeg aldrig var trådt ved siden af. At jeg behøver ikke også at tænke, nå, men nu skal du også lige, ja, du var for eksempel ikke lige så standhaftig i går, eller du har forresten også engang taget noget slik i en butik engang, eller noget andet noget. Og jeg behøver ikke at tænke på de her ting. Jeg er fri. Jeg er helt og aldeles fri. Og ud fra den her frihed, så kommer jeg til at tage langt flere og flere gode valg, og færre og færre dårlige valg. Fordi jeg er bevidst om den her nye position, som jeg er kommet i. Og det er et budskab, som er rakt ud mod mig. Og jeg har taget imod det med åbne arme. Ja, det skal så siges, at det har måske taget lidt lang tid for mig, før jeg ligesom kunne tage imod det her. Men jeg har gjort det, og jeg er rigtig begejstret for det. Så skal man lige gøre sådan der. Jeg er glad for at stå sådan op ad den her. Og det er lidt ligesom den her tjener. Eller jeg skulle jo være et skarn, hvis ikke jeg tager imod. Eller hvis ikke at det, som jeg har fået, at det er også det, jeg rækker videre til andre. Det er lidt som den tjener, som Jesus han taler om i Matthæus 18:21. Og jeg tænker, lad os lige
læse det. Det er sådan et lille stykke. Og jeg ved, at den, jeg har her, den måske ikke helt lander samme sted, som jeg er sådan, lige hvordan ordene ligger, men prøv at følge med så godt, som I kan. Der står sådan her, så kom Peter hen til Jesus og spurgte, herre, hvor ofte skal jeg tilgive en bror, som har syndet imod mig? 7 gange. Nej, svarede Jesus, 70 gange 7. Himmeriget kan nemlig sammenlignes med en konge, der ønskede at bringe orden i sit regnskab. Ved revisionen blev en mand bragt ind, der skyldte mere end 50 millioner. Det er altså ikke småting. Han havde ingen penge, så kongen gav ordre til at beslaglægge alt, hvad han ejede, samt at sende ham og hans kone og børn på slavemarkedet. Men manden faldt på knæ for kongen og råbte, åh herre, vær tålmodig med mig, så skal jeg nok betale hver en øre tilbage. Da fik kongen ondt af ham og løslod ham og eftergav ham alt hans gæld. Men næppe var manden kommet udenfor, før han løb på en, der skyldte ham nogle få tusinde kroner. Han greb ham i struben og råbte, betal med det samme, hvad du skylder mig. Denne faldt på knæ for ham og bad inderligt om udsættelse. Vær tålmodig med mig, bønfaldt han, så skal jeg nok betale. Men de ville han, der netop havde fået eftergivet de 50 millioner, ikke høre tale om. Han fik manden arresteret og kastet i gældsfængsel. Og så går beretningen videre på, at det fik kongens folk nys om, og de beretter for kongen, at ham her, der har fået eftergivet de 50 millioner, han har selv handlet rigtig dårligt over for en anden og for at sætte ham i fængsel. Det bliver kongen selvfølgelig ikke glad for at høre, så han ender der selv. Og når vi har fået så meget tilgivet, og når vi har fået det her fra Gud, hvorfor er det ikke også det, vi skal give videre til andre? Og fortælle mennesker, at Jesus han elsker dig, på trods af, ligesom han har elsket mig. Jeg ved, at de her ting, det er noget, som Jesus også siger i forbindelse med tilgivelse. Og det kan måske godt virke, som om vi tager en anden retning nu, men har en helt klar oplevelse, at vi skal ind og berøre det her. For det er at kunne tilgive, det er en nødvendighed for os, for at vi kan komme nogen som helst steder. Fordi når vi bærer ting i vores liv, som er svært i forhold til andre, når vi har nag, vi har had, vi har skuffelser, vi har ærgelser, så har vi svært ved os at at komme med et kærlighedsbudskab til andre, hvis vi er forbeholdende over for nogle enkle. Det kan være en hård opgave, en hård nyser, det der med at få gjort op med ting, og få bedt om tilgivelse og forklare de her ting. Men det er bare sådan, at det, som hjertet er fuldt af, det løber munden over med. Og hvis munden den løber over med, hvad kan man sige, opbundrende ord, at man elsker andre mennesker på trods af, så har vi langt større mulighed for at nå den her verden, frem for hvis vi vil komme og fortælle alle de dårlige ting, at vi har, hvad kan man sige, at vi bærer på den her byrde, altså et form for had eller fornag og den her slags ting. Jeg ved, der kan være omstændigheder, som kan gøre det her svært at komme ud af. Men Gud han kan fikse det der. Og jeg kan ikke forklare præcis, hvordan han kan gøre det. Men jeg har selv oplevet det der med, at man kan blive udsat for noget, som man kan synes, det her det kan være helt måske utilgiveligt. Men fordi at Gud han, hvad kan man sige, gennemsyrer en med hans kærlighed. Men så har vi den her, så får vi kraften til det og kunne give slip på det og give det over til Gud. Og tro mig, man er langt lettere til bens, når man er kommet dertil. Så hvis vi vil komme til mennesker, som tjeneren, der først får eftergivet alt, og så bagefter sætte andre i fængsel, fordi at de, hvad kan man sige, er også skyldige noget, så forstår jeg godt, at der ikke er flere mennesker, som kommer til Jesus. Vores budskab er ikke klart og enkelt, og hvad kan man sige, det kan godt være svært, og hvis man kan sige, køb den, hvis det eneste, vi vil komme og vise, det er det her,
Det her, det er det, vi er imod. I Apostlenes Gerninger 2:47, der står der, at de kristne blev beundret for, hvad de gjorde, og Gud han lader hver dag nogen til, som lod sig frelse. Og det er en af de ting, som jeg længes efter. Vi kan få håb på, at der kommer nogen ind en søndag, og jeg skal ikke kigge ret meget rundt her og se, men de fleste ansigter her, de er kendte, og jeg har en helt klar oplevelse af, at alle her kender Jesus, og elsker Jesus, og ønsker at opleve mere med Jesus. Men vi vil jo rigtig gerne opleve flere mennesker, som ikke kender Jesus, komme og være en del af ikke bare vores forsamling og fællesskab, men i det hele taget at lade Jesus at kende og blive frelst. Og det skal jo ikke kun være om søndagen. Det skal jo også være i det daglige, at mennesker de skal få lov til at opleve Jesus. Jesus han er at møde hele ugens, alle ugens dage, ikke kun om søndagen. Det har vi jo sagt mange gange, men det er altid godt, at vi lige minder hinanden om det her. Jeg skal selv minde mig selv om det, igen og igen. Og de kristne, de gjorde noget, som dragede andre til sig. Og de gjorde det, som Jesus havde gjort, mens han gik her. Det eksempel, som han gav. Han helbredte de syge, han gav folk mad, han drog omsorg for dem. Og da de så havde fået Helligånden, så fik de også kraft til at være hans vidner. Det er for ikke så dårligt der, Peter. Hva? Ja. Da de nu har fået kraft af Helligånden, så kunne de jo gå ud og gøre de her ting, som Jesus han gjorde, på samme måde, som han gjorde dem. Og hvis vi bare skulle tage sådan på noget af det, tage et hurtigt kig på nådegaverne, så nævnte dem i flæng fra 1. Korinther 12, der er visdom, der er kundskab, der er tro, der er helbredelse, der er mægtige gerninger og profetisk tale, bedømmelse af ånder og tungetale og udlæggelse af tungetale. Og jeg ved ikke rigtig mere, men jeg synes ikke rigtigt, at der står nogen steder om, at der er Helligåndens kraft til at pege på andre menneskers fejl og mangler. Det kniver lige lidt med det der. Og hvis vi skal se på Helligåndens jobbeskrivelse, så står der, at den skal vidne om synd, dom og retfærdighed. Og jeg vil gerne lige læse Johannes 16, 8-11. Man må lide for skønheden. Synes du ikke, jeg er smuk? Nå, det skal du ikke svare på, Pi. Johannes evangelie kapitel 16, vers 8-11. Og når han kommer, så skal han overbevise verden om den synd, om hvad der er ret og om Guds dom. Deres synd er, at de ikke tror på mig, og ret, at jeg går til faderen, og I skal ikke se mig mere. Og jeg skal lige have fat i Romerne 4:25 også. For det her med, at for Helligånden ønsker hele tiden at pege på Jesus. Det er det, der som også er Helligåndens opgave. Helligånden skal komme os til hjælp, så vi kan pege på Jesus, så vi kan vise Jesus, så vi kan gøre det, som Jesus han allerede han har gjort. Altså han overbeviser verden om den synd, at den ikke længere, at den ikke er, hvad kan man sige, at mennesker ikke er overgivet til Gud, som der står i vers 9, at synd, at de ikke tror på mig, og ret, at jeg går til faderen, og ikke skal se mig mere. I Romerne 4:25, så står det sådan her, at han blev overgivet til døden for at sone vores synder, og han blev oprejst for det døde, så han kan fremstille os som retfærdige. Så når Jesus han siger til sig selv, at jeg er nødt til at gå til faderen, for at vi kan blive retfærdige, så er det fordi, han fremstiller os foran faderen som retfærdige. Og det er også det budskab, som vi skal give videre til andre, at Jesus han er gået frem
til faderen for at kunne præsentere dig som retfærdig ind foran ham. Og det er det, som Helligånden også gør. Ønsker hele tiden at pege på Jesus. Det er, som Joseph Prince siger, det er en prædikant, som jeg er rigtig glad for at lytte til. Han siger sådan her, det slår mig gang på gang, at Helligånden ikke kommer folk så meget til hjælp, når de skal huske de 10 bud. Jeg ved ikke, hvordan I har det med det, men jeg kan godt huske, hvordan nogle af budene lyder. Men hvad er det første, og hvad er det tredje, og hvad er det syvende bud, og så videre. Men selv små børn hjælper han til at huske Johannes 3:16. De så elskede Gud verden, at han gav sin søn den enbårne, for at enhver, som tror på ham, ikke skal fortabes, men have evigt liv. Og det er det, som er vores budskab. Og I har nok lagt mærke til, at jeg har lagt op til, at der skal være en advar. Og jeg vil gerne i den forbindelse også lige læse et lille stykke fra Romerne 10, 5-15. Hvad? Romerne 10, 5-15. Det Moses har skrevet taler om lovens forståelse af retfærdighed. At kun det menneske, der lever efter loven, kan opnå Guds tilgivelse og frelse. Men den retfærdighed, der fås ved tro, taler et andet sprog. Den siger, du behøver hverken at stige op til himlen for at hente Kristus ned, eller ned blandt de døde for at bringe Kristus tilbage til livet. For den frelse, man får ved at sætte sin lid til Kristus, og det er den frelse, vi forkynder, er os ganske nær i vores mund og i vores hjerte. Hvis du med din mund bekender, at Jesus er Herre, og i dit hjerte tror, at Gud oprejste ham fra de døde, skal du blive frelst. For hjertets tro åbner den rette vej til Gud, og med mundens bekendelse får man del i frelsen. Når skriften siger, den som tror på ham skal aldrig blive skuffet, så gør den ingen forskel på jøder og hedninger. De har jo alle den samme Herre, som rigeligt velsigner alle, der påkalder ham. For enhver, der påkalder Herrens navn, skal blive frelst. Men hvordan skal de kunne søge hjælp hos ham, der ikke tror? Hvorledes skal nogen komme til tro på ham, hvis de aldrig har hørt ham? Og hvordan kan de høre om ham, hvis ingen forkynder budskabet om ham? Og hvordan skulle nogen gå ud og forkynde budskabet om Kristus, hvis ingen sendes ud? Det er det, skriften taler om, når det hedder, vidunderligt er det at høre fodtrinene af dem, som bringer godt nyt. Og det skulle jo være der, vi lander, at det er vidunderligt og høre de fodtrin, som vi går med. Fordi vi bringer godt nyt. Vi har et godt budskab med. Vi peger på Jesus. Og jeg synes, at jeg elsker, den indstillelse, som Jesus har gjort i nadveren, at vi på den her fysiske måde kan mindes det, som han har gjort for os. Og jeg ved ikke, hvordan præcis I har det, men jeg havde den her fornemmelse, at der kan godt være nogen her i dag, som kender Jesus, men stadigvæk oplever den her, hvad kan man sige, fordømmelse, som vi ikke rigtig kan blive fri for. Og det bliver ved med at hænge fast, og det er som om, at du måske aldrig rigtig har oplevet det her med at starte på en frisk, som også gør, at dit budskab bliver klarere og hvad kan man sige, helhjertet og så videre. Og jeg tror, at vi, når vi tager nadveren i dag, og det bliver min afslutning, hvis der er nogen, der har lyst til noget ekstra, så må I komme efterfølgende. Men jeg tror, at vi i nadveren i dag også må forvente, at Gud han vil komme og møde os. Fordi det her, det er hans nye pagt, det er hans nye indstiftelse, og det fortæller og vidner om, at enhver, som vil tage del i det her måltid, har lov til det. Så det vil vi gøre, og så tænker jeg, at så må I bare komme op og selv tage det, og også forvent, at Gud han møder jer i det her. Både vidner vi om hans
død og hans opstandelse. Men vi har også lov til at tro på, at de løfter, som Gud han har givet os med Jesus, at vi også må opleve en indfrielse af det her. Jeg har hørt en vidnesbyrd om mennesker, som har oplevet forløsning i forbindelse med nadveren og også helbredelse osv. Så hvad er forventning til, at Gud han også vil møde jer her i det her? Det er ikke brudt. Det klarer vi. Jesus han gjorde det, at han, da han indstiftede nadveren, så tog han et brød efter de havde spist. Og jeg går ud fra, at de fleste af jer havde spist morgenmad. Så vi er okay. Hvis ikke man har, så er vi også okay. Så takkede han Gud for det, og så brød han det i stykker. Han takkede Gud for den opgave, som han stod over for, og han gav villigt sit liv hen til ham, for at det kunne blive brudt. Og han lod sit blod rende os, som vores saft her. Et symbol på. Far i himlen, jeg takker dig her, fordi at du har givet dig selv hen her, fuldt og helt her. Tak her, at vi nu må få lov til her at velsigne her, det der brød her, som du gjorde det her, du indstiftede nadveren her. Tak her, at du lader det være et eksempel her på det, du har gjort her. Vi er også her i forventning til her, at du vil møde os her denne formiddag her. Her er du vidner her i vores hjerte her om den pagt her, som du, den nye pagt her, som du indstiftede her i Jesu navn her. Her at vi alle her kan få lov til at stå retfærdigt ind foran Gud her. Og at med dig her, så er alle løfter her, de bliver indfriet her. Det takker vi dig for her, Jesus. Vi takker dig også her for det blod her, som løb her for vores skyld her. Her der aldrig igen her skal løbe blod her for nogens skyld her. Her du betaler til rigelighed her. For al evighed, her. Det takker vi dig for, her i Jesu navn. Herre, at vi kan stå rene her ind foran dig, her i Jesu navn, her. Nu har jeg brudt det ene brød her, og bare kom op og så tag et stykke selv, som at jeg ønsker at tage af det, som Gud han har til os. Og tage saften efterfølgende.